Hej og velkommen til min Ask Me video. Må lige have noget baggrundsmusik. Okay, første spørgsmål er fra Hajin. Sagde det rigtigt? Helt sikkert. Hvor ser du dig selv om 10 år? Om 10 år? Der er fandme med lang tid til. Jeg tror, at om 10 år, så er mig og Kira gift. Vi har et hus. Nej, jeg tror ikke, jeg ved. Vi er gift, vi har et hus. Vi har 3 børn. Selvom hun kunne være 2. Vi skal have 3 børn. 3 børn. Og så håber jeg, at jeg er rimelig langt i min karriere musikalsk. Om 10 år. Næste spørgsmål er igen fra Hashim. Hvor vil du bo, hvis du kunne vælge hvor som helst? Det vil være Danmark, helt klart. Helt klart Danmark. Danmark er bedst, mand. Hvor fanden skulle jeg også bo i Norge, altså? Hvad tror du er meningen med livet? Fuck, tunge spørgsmål, mand. Prøv her, du skal bare leve dit liv nøjagtigt som du vil. Og stop med at spekulere på hvad livet er. Og fuck alle haters, og fuck hvad folk tænker om dig. Så det store spørgsmål, meningen med livet, hvad du er. Bare nyd dit liv. Nyd det du har fået. Om du er religiøs eller om du ikke er religiøs. Du har fået et liv. Tag godt vare på det. Lev dit liv sekund for sekund. Eller minut for minut, hvis du er langsom. Men uanset, lev livet, for du har kun et liv. Næste spørgsmål. Min yndlingsfarve. Fuck, mand. Næste yndlingsfarve. Lort. Min yndlingsfarve, det er sgu grøn. Sådan rigtig neongrøn og bordeaux, som I kan se. Og lilla. Fuck, jeg kan lide alle farver. Jeg mærker det. Yndlingsfilm. Jeg ved det ikke. Jeg kan lide alle film. Men min yndlingsfilm som lille, det var helt klart Jim Carrey med The Mask. Fuck, det var grineren, mand. De var så alt for grineren, mand. Er det galt. Ja, gode minder. Hvad slags musik kan du lide? Bestemt genre eller artister? Jeg kan lide alt. Lige fra hard rock til opera, og fra klassisk til rap. Hård rap og blød rap og sådan noget noogie rap der, du ved. Sådan noget sådan Nicki Minaj hjemme skulle ikke så meget, det er mere bare festmusik. Men sådan noget der virkelig, sådan som Eminem og som virkelig giver mening. Hvor man rapper, og man udtrykker sine følelser om noget som er sket, ikke? I stedet for man bare rapper om, fuck jeg har penge, og jeg flækker den ged eller et eller andet lort, mand. Jeg kan ikke. Beskriv din kæreste med et ord. Hun kan ikke beskrives med et ord. Det vil jo. Hun er bare så fantastisk. Hun er den bedste i hele verden. Altså skulle jeg finde et ord. Det kan jeg ikke. Hun betyder alt for mig, så det bliver kraftedeme svært. Så måske vil et ord være. I et ord, den perfekte alt, min kæreste, den bedste i hele verden. Prøv, jeg vil skrive et ord, som varede uendeligt hele jorden rundt. Så meget betyder hun. Det kan ikke engang gøre det, mand. Vi skal også hele vejen op til månen og så ned igen og rundt om, og så 20 gange den samme vej. I hvert fald.
Det betyder alt. Beskriv dig selv med et ord. Det er fandme svært, mand. Det er sgu da røvsvært. Altså, hvornår får vi lige beskrivet dig med et ord? Nej, det går ikke an. Men det kan man ikke. Et ord. Liderlig? Okay. Måske. Ej. Kærlig. Følsom. Det blev 2 om. Ja, det er det. Jeg ved det ikke. Lækker. Kan du spille et instrument? Ja. Jeg kan spille 2 eller 3 eller sådan noget. Jeg kan spille guitar, og så kan jeg spille klaver. Jeg er godt nok ikke særlig god til det, til klaver. Eller jo, altså okay. Jeg kan ikke spille noget, men jeg kan lave min egen musik. Og så beatboxer jeg lidt, og så rapper jeg en dag. Og synger. Så går jeg om musiklinje. Så jeg er godt nok en dårligste i min klasse til noder og sådan noget, men jeg har talent for alt muligt andet. Arbejder du? Hvis ja, hvor? Jeg arbejder på Statoil, i den lille lortede by, jeg bor i, som hedder Tynset, som engang er en by, hvor der kun bor 6.000 indbyggere. Det er fucking nederen. Ja, og der arbejder jeg som sælger. Jeg laver din burger, jeg fylder din benzin, din bil nu, jeg er bare dejlig. Drømmebil. Min drømmebil. Jeg er pisse ligeglad med hvilken bil jeg har, altså bare den kan køre for mig frem og tilbage, så er jeg sgu happy. Så det. Næste spørgsmål er fra Anu. Ja, altså en anonym, ikke? Ligesom en random fucker. Som spørger, var det dig, som var på Ytøya? Nej. Eller jo. Det var det. Det var mig. Ja. Hej. Jeg hedder Patrick. Anu 2, som skriver, altså anonym 2, som skriver, sut min penis, mand. Parentes til ask me video, parentes slut. For du kan da sutte den selv, kan du? Jeg kan sgu da ikke nå hele vejen fra London og over til fucking, til hvor du nu end er, din giraf, mand. Så skriver Saras 132, hey, hvordan går det, og have en god aften. Men det går fucking dejligt. Jeg sidder lige og slapper af, jeg er godt nok syg, men jeg har et luksus. Mit hår, det er også luksus. Jeg er dejlig. Og lækker. Ej, kan jeg slappe af. Alt for meget selvtillid. Men jeg har det skide godt. Alt er bare perfekt, og ja. Jeg mangler bare lige en blond, så jeg er glad. Og så skriver Stine Bine, hun skriver, hvor er du lige nu? Din livret pissegod bog, du har lavet. Ja, lige nu der er jeg så i London, sammen med ham der. Og vi, og resten af min klasse. Vi er på studietur, og jeg har allerede brugt fucking sygt mange penge på nyt tøj og alt muligt shit, og jeg er happy, og der var bare en dejlig tur. Selvom jeg er syg. Fuck it. Så aller sidste spørgsmål, jeg skal lige tjekke forresten. Aller sidste spørgsmål er fra Guldberg med Daniel, din luder. Du er dejlig. Han skriver, hvad synes du om mig? Og Daniel, nu skal jeg fortælle, hvad jeg synes om dig. Du er en fucking dejlig dreng. Og du er bare super nice. Og alle dem, der synes, at du er en idiot, de skal bare fuck af og klø sig selv i røvhullet og stikke en mega stor penis ind i det. Fordi de har sådan en lille bitte hjørne med.
Du har bare sådan en gigantisk hjerne, og du er fucking nice, og jeg lyder som et eller andet hashbrag, det er jeg bare ikke, men det er også sjovt. Og du er bare alt for nice, og du ved det der, og prøv at høre. Jeg har jo ikke mødt dig sådan, i virkeligheden nu. Men det kommer, og du skal få en bog, og jeg skal købe en masse smøger til dig her i London, og du skal fucking have blå kings, selvom jeg ikke kan finde en blå kings. Og... Ja. Det er rigtigt, mand. Nå, men det var for helvede det. Jeg har ikke så meget mere. Fuck, det blev også 10 minutter. Men jeg håber, I kunne lide videoen, og til alle jer, der ikke skrev spørgsmål ind, fuck jer, man. Til alle jer andre, jeg elsker jer. Det har været en fornøjelse. Skriv ind, hvis I vil have en ny Ask Me video. Sorry, call me the drummer man, call me the drummer in the band, call me the kid with a plan, the kid with a gun in his hand, gunning for change, gunning with rage, I'm the blade, running this shit.